med det, men jeg har skåret på 25 forskellige skoler på et år. Og jeg blev altid mobbet, især på den, der hed Oompa Loompa Spillebørskole med nørder til drenge. Bananasplit, det skulle du synes for. Nej, mand. Det er sgu ikke vores problem. Han har været så klog og blevet mobbet. Men skal vi gøre det på ham? Hvad sagde du? Sagde du ville mobbe mig? Nej. Men. Jo, det gjorde jeg. Men... Det gør du ikke mod mig. Lærer! Hvad er det, der er sket? Det er fordi, at ham der Bananasplit, han mobber mig. Banana. Hvad er der, madame Klunkula? Vil du seriøst gerne mobbe den nye dreng i klassen, Bent? Hedder han ikke Bunny? Har du endda sagt hans navn forkert? Det er simpelthen for uhøfligt. Over i skammekrogen. God lille Bent. Nu skal vi rigtig fange ham.